Bjørn og Karen. Ja, og vi skal lave den ekstremt svært Betty Crocker-kage. Det hedder Chocolate Fudge Brownie Mix. Ja, her vi har en dejlig kagemix. Olivenolie. Æg. Og frisk mad. Men den Betty Crocker-opskrift er meget svært at lave. Meget. Så det er bare for professionelle. Ja. Snart har vi Karen klar, og Karen skal hælde vandet og olivenolie ud i kagen. Bjørn brækker ægget ud i kagemixet. Meget vigtigt at huske at stille komfuren. Du skal stille komfuren på 180 degree Celsius. Ja, og nu rører jeg i kagemixen. Kom lige her og se. Kom lige. Nej, hvor lukker det godt. Hvor ser det godt, mener jeg. Det er ikke en grill, det er en skål. Skal smøre. Se kæden ud i kageformen. Ja. Nå. Hold det. Ja. Det er godt. Ja, nu er det farligt, Palle. Ja, vi skal se kagen ind i komfuren. Og det er meget, meget farligt. Skal jeg stille timen? Bjørn, du er sådan en timestiller, hå? Nu piper alarmen. Vi skal tage Karen nu. Det er meget farligt. Bjørn! Ja! Skal vi dække bord? Bjørn har tallerken, og jeg har skillene. Jeg skal bære Karen på bordet. Ja! Nu skal vi tage chokladen op. For Alice Masterchef skal komme og spise med os. Kenneth! Ja, det er for dig. Nej, for helvede! Det er en bugle! Ja, og nu spiser vi kagen med skærene. Skærene er en bestik, jo. Men hvad synes du om det, Elisa? Det er helt sikkert godt. Det skal sætte mere krydderier. Nej, for helvede, du fætter kun. Du vejer du med.